havde metro 2 hen fra Blaha ud til Delhi-banegården. Den tredje af de tre store banegårde her i Budapest. Det er jo virkelig noget, der fungerer. Og her lørdag klokken 11:30, der kommer folk jo ind fra forstederne, fra satellitbyerne, og skal på shopping og sightseeing og vise sig frem herinde i storbyen. Og det er 30 grader i dag. Det er også derfor, jeg tog herop. Fordi der er jo altid lidt køligt nede i metroen. På den her banegård, og det er der også på de andre, på Vestbanegården og Østbanegården. Og det er jo fine nye eltog. Det går op ad bakke her, som det gør alle steder. Pestbydelen, den ligger altså nede i et hul, og så går det op alle andre steder. Det er også det, jeg har forudset. Så nu skal jeg så op her med løbehjul, og så kan jeg jo køre gratis ned. Om et stykke tid. Og igen, fantastisk fortorvet her. Cykelstien, det er jo det samme hernede. Der er jo plantet skyggefulde, skyggegivende træer. Og vi er stadigvæk inden for bycykelterritoriet, som jo er ved at fungere bycyklerne, efter de har været til stede i 2 år. Jeg havde da meget lyst til at tage ned af denne her gade, hvor vi kan se bjerget i baggrunden. Men der er jo stadigvæk et godt stykke op ad bakke her. Inden ved løbehjulet, så kan man jo gå. Det er jo meget let at stå af på. 13. til 18. september, der er der sydkoreansk klaver noget hen på Musikakademiet. Familie, mor og datter. Ja, det er en meget lang bakke op her, og relativt stejl, og man kan tydeligt mærke, at lufttemperaturen falder. Den falder jo en grad per 100 meter, og så har vi vinden, der blæser ned fra op. Tre små børn, trip-tap, træsko. Velholdte grønne områder. Lige her har vi Mom Park, et af de mindst 20 store indkøbscentre, der er her. Jeg tror da, jeg lige undtagelsesvis vil tjekke det der indkøbscenter ud. Der er det så Maurits og C&A og det hele Spar. Så tøjer jeg lige løbehjulet her. Jamen disse her indkøbscenter, der er jo subtropisk klima hele året. Herinde der er køligt i dag. Og vi har Helly Hansen, og vi har Gant og Lidt Colors og Benetton. Stor butik. Altså huslejen er herude er jo nok kun en tredjedel af inde i City. Så det kan have større butik og større udvalg. Butikkerne er meget store. Ser jeg en kæmpe stor butik. Jeg tror folk tager herude om lørdagen og søndagen og køber tøj til deres børn og sådan noget. Apple-butik. Kæmpe H&M-butik. Og heroppe på øverste etage, der er så masser af restauranter. Nu bliver jeg alligevel fristet af sådan en portion. En fisk og kartofler, og det der til 40 kroner. Og det var hende hos Afrodite her, der også er rigtig godt besøgt jo. Jamen, det er et familiested. Ja, der er stadigvæk fuld hus hos Afrodite, og det er også meget fint. Og heroppe kan jeg jo se, det er jo middelklasse ungarer, der er her. Og der er en meget behagelig stemning inde i det store West End City Center.
stort udvalg af svejserkniv, kompas. Der er også en kæmpe Hevis sportsforretning med det hele. Stor parkeringskælder ned under Mom City Center. Nå, nu kører jeg ned ad bakken her gratis. Nu ser jeg, hvor jeg havner henne. Jamen, det var lige, hvad jeg ledte efter. En fin park, hvor jeg kan få mig en middagslur. Og her har vi et kæmpe trafikknudepunkt med vejene op på broer der. Det er lørdag, og det er bryllup. Kastanjealléen her op til Budapests kongresscenter. De er også angrebet af en parasit. Men man planter nye træer, nye kastanjetræer. Kastanjetræer, og det er jo sådan set meget fornuftigt, fordi grunden til, at de bliver angrebet af parasitter, det er jo på grund af, at immunsystemet er svækket på grund af alder blandt andet, også andre ting. Budapest Kongresscenter. Og der er mange, holder mange fine biler. Mange fra Tjekkiet, Slovakiet. Det er jo fint nu med at køre ned ad Villany. Ups. Ned ad bakke ned til Moritz Sigismund kørter. Og der er 36 grader Celsius. Og her er man ved at lægge belægning under skinnerne. Det er et fint kvarter her med store toetagers huse og sådan noget. Men nu hvor jeg går over i skyggesiden her, igen en fin park. Flamingo Park, og der ligger Café Hemingway. Og der er en løbe tur rundt på 530 meter. Tagrørene her må nøjes med at gro ud ved kanterne og sende rødderne ind på land, fordi det der vand, det har for mange næringsstoffer. Men det ligger flot ved den der katedral der. Der er meget fantastisk til koncert. Der er mange fine koncerter. Der er skildpadder hernede. Men de kan jo gå op og trække luft. Nogle relativt store sump-skildpadder. Der er mange, der er også en der. Ind til der. Og så Hemingway.